Jeg hedder Torben Fabrin. Jeg er IT-chef i Arla Foods. Tidligere der havde Arla alt sit IT outsourcet, og i forbindelse med, at vi gik i udbud her for et stykke tid siden, så vi, at vi var nødt til at tage noget ind selv, blandt andet arkitekterne. De skal gerne forstå Arlas forretning helt til bunds. Så der er lige før man siger, at der skal løbe Arla-mælk i årene på dem. Jeg vil jo hellere rekruttere internt nogen, der har arbejdet ude på et mejeri, og på den måde har forretningsprocesserne helt ind under huden. Jeg synes, det her har været en unik mulighed for at sætte mig sammen med nogle kollegaer i branchen, altså IT-branchen. Vi kan drage paralleller til det, hinanden laver. Det kan være, at jeg oplever, at måske Lego har brugt et eller andet big data til at analysere, hvordan forbrugeradfærden er i forhold til nogle kampagner. Det kan være, at jeg kan lære noget af det. En af de ting, jeg faktisk godt kunne forestille mig i nær fremtid, man kunne bruge, det var, hvad bliver det diskuteret på sociale medier. De fleste ved, at der er en sammenhæng mellem, hvor varmt det er og hvor meget koldskål man spiser. Måske er der nogle andre sammenhænge, som vi bare ikke kan se endnu. Men ved at få de her datamængder ind og analysere på dem, så kan vi begynde at forudse, hvad det er for et aftræk, der bliver på produkter.